Godt. Nu skal vi se noget rigtig smart. Det er det Docento program, der er lavet til fleksibelt skemalægning. Man kan se, at vi har nogle personer, der kan komme fede billeder, og vi har nogle klasser, og så har vi sådan et sted, hvor man kan dele ting. Det er meget stille og roligt. Men nu skal vi se, hvis man så går ind på vores lille 7A-klasse, skal jeg det her, 7A, kan man se deres lækre, fleksible skema. Der har vi lige lagt sådan et fleksibelt lidt, og det er bare lagt brikkerne. Det kan også være, at jeg tænker, vi skal møde i skole klokken 7. Det er det rigtig godt af, tidligt op. Så lægger der forskellige personer til at fag. Man kan også lægge lokale til, hvis man gerne vil. Og når man så har lagt sådan nogle fleksible skemaer, så kan man meget hurtigt, for eksempel kan jeg kopiere det her skema og sige, nu har jeg kopieret det. Jeg kopierer det der uge 13. Der, kopier. Og så kan jeg faktisk indsætte det i alle mulige uger, eller indsætte i resten af året. Det er meget nemt at gøre. Så kopier, trykker jeg på nummer 15, indsæt. Så er den også der. Det er virkelig stærkt. Forestil dig, nu vi sidder i teamet. Vi har lagt et rigtig fedt skema for 7A. Nu er det 7. sætstur. Og jeg synes, de skal have noget biologi. Men hov, her, der er Jonas timer. Der kan jeg ikke lægge det. Så lægger jeg det bare lige her. Der kan jeg godt lægge en biologi gøre opdag. Og det samme gør, nu tager vi noget engelsk. Der er en blok, der allerede, det går ikke. Så må jeg lægge den her. Så. Og så går det meget hurtigt med at lægge. Vi kan også bare lægge enkelt time historie. Det behøver ikke være mere. Og en lille dansk time. Og så kan vi ellers sidde og lege lidt med forskellige timer. Men der, hvor det bliver rigtig godt, det er, når man for eksempel går ind i beregn timer. Så kan du se i en periode, du kan selv vælge en periode, kan du se, hvor meget biologi, dansk, engelsk og historie, de har fået. Og du kan også sammenligne med, hvor meget de skal have. Hvis det fede bliver, det bliver endnu bedre der, prøv at holde fast. Når man så er personer, så nu siger Vibeke, mit dejlige skema, der kan jeg se mine timer. Men så kan jeg faktisk gå ind på noget, der hedder beregn timer. Og der kan jeg både se, hvor mange timer jeg får lagt i forskellige fag. Og hvis jeg går ind i min opgaveoversigt, så kan jeg meget nemt se engelsk. Jeg skal undervise 90 timer om året i engelsk. Jeg har lagt 68 i skemaet. Og så mangler jeg en del. Det er nogle få ting. Det er lidt værre matematik. Der skal jeg lægge 150 på et år, der er kun lagt 1,8. Så skal jeg satme i gang i nogle fagdage. Det bliver så nemt der at lave det fleksible skema. Man kan holde øje med tingene. Man kan meget nemt ændre i det. Derudover er der nogle små andre ting, der er rare. For eksempel vikarpuljer. Man skulle tro, det var lavet perfekt i Bagnhøj med intern vikardækning. Vi kan lige sætte her til Vibeke. Jeg skal altså lægge 100 vikartimer om ugen. Men jeg kan se, at jeg er blevet brugt 1,8 timer. Og så kan jeg se, hvad for nogle timer det egentlig er. Nå ja, det var rigtigt. Der brugte jeg lidt. Og så tager man det fra. Nu det er jo mest. Det er fedt, fordi jeg som skemalægger kan jo stå og sige, hov, Vibeke, du mangler at lægge 98,2 vikartimer. Skal du så komme i gang? Og så sørger jeg for at lægge dig til at dække. At du bliver dækket. Eller at du skal dække. Man kan også sige dagens fraværende. Der er ikke nogen dagens fraværende. Det er jo selvfølgelig dejligt. Her skal vi sige, vi kan dækkes. Lad os nu dække Jonas. Nu har han jo ikke nogle timer om lørdagen. Men hvis vi nu går tilbage. Der tror jeg, han har nogle timer om tirsdagen. Nej. Det var også Jonas, vi skulle have dækket. Sådan. Jonas. Han har en klasse der. Ved du hvad, så sætter jeg lige Vibeke på som vikar. Godt. Så kan jeg se, at jeg kan godt lægge alle kalenderne samtidig. Så vil jeg gerne have 7. sæt, jeg vil gerne se dem, og så vil jeg gerne se personer, hvis jeg gerne vil se tingene samtidig. For at få et bedre overblik. Godt. Derudover er der mange andre ting, som Docento kan. Men det der med, at man kan lægge et nemt og fleksibelt skema, det er fucking fedt.